Hold nu kæft. Er du en lille tøsdreng? Nej, jeg får bilen rundt mig. Skal du bare lige her? Hvad? Hold nu kæft, din lille tøsdreng, mand. Kys med navn. Christian? Kys med navn. Nej, jeg gider ej. Du skal bare komme i gang. Kys. Christian? Arm. Jeg efterlader dig her. Jeg går op og knalder en kælling. Kom så. Hvad jeg ikke er for forventet mig også. Kys med navn. Kom nu, din lille så, mand. Jeg filmer dig, mand. Lad nu være smadret væggen. Jeg skal sove der. I morgen, ikke? Så var du dør. Jeg griner over dig selv. Eller jeg er på Facebook, hvis du ikke samler det sammen. Du lyder ligesom en nordmand. Vi ses. Hej. Luder. Du er luder. Tag din bukser på. Kom så. Hvorfor? Fordi vi skal også gå kællinger. Skal vi ikke? Du sover. Vi ses. Godnat. Ej, hvor er det klart. Skal vi ikke tage... Hvorfor tager vi ikke vores sovs på? Godnat. Og det var rimelig klart, der. Så er vi sovs på. Godnat, Christian. Vi ses. Ej, luder. Kom nu. Du er klar. Hvorfor tager vi ikke vores sovs på egentlig? Fordi vi skal have shorts på nu. Nej, det gider ikke det. Godt, hør, hvor er det, Sifan? Christian, jeg glæder mig til at vise den her video i morgen, ikke? Ved du hvad? Nej. Ja. Jeg glæder mig til at vise den her video i Ved morgen. du hvad, jeg glæder mig til? Ja. Jeg glæder mig til at vise den her video i morgen. Hvad hedder det? Det vil være det sjoveste video på YouTube, det gør. Bonjour, madame. I know you are, madame. Do you believe in mademoiselle? When I was ja. Skal jeg huske verden? Find videre til de andre. Bonsoir, madame. Det er Christian. I know you er du are, madame. Klokken er nu. Han er kampstiv. Han holder ikke resten af aftenen. Jeg ser på, han falder i søvn i den seng, der er modsat. Han sidder bare i min seng lige nu. Men det tror jeg faktisk ikke, han fatter. Hvad? Så han i gang med at tage. Ved du hvad, jeg siger til dig? Nej, hvad siger du til mig? Hvad siger du, skal? Hvem holder længst ud af det her? Det gør jeg. Altså, det er et vedmål. Lige nu, ikke? Så vil jeg gerne bede med hele YouTube og Facebook om, at du ikke holder med en halv time. 5.000. Det er i orden. Drenge og piger. Det er i orden. Er I vedmål? 5.000. 5.000. Hvem der knalder den første? 5.000! Hvem der knalder den første kælling? Ja, det er i orden. Christian? Kig lige ind i kameraet. Bonsoir, madame. I know who you are, madame. Christian, vi ses. Kan du hygge dig? Hvorfor sker det? Hvorfor kigger du på? Hvorfor kigger du på her? Man kan ikke se noget, mand, din lille så. Ja, det er flot, Christian. Vi ses. Jeg går op og knalder en rigtig, rigtig lækker. Ja, lad os se det selv. Christian, skal jeg bare slukke lyset eller hvad? Nej. Så kom. Nå, hvad? Ja. Hvor er du henne? Her, lige her. Per! Per? Hvor fanden er Per? Hvor er han sgu da i Danmark? Hvor fanden er gerne henne? De skal da i Danmark, det er kun også to, Basman. Nå, det er kun også to. Det er kun også to på en lille bitte færge, helt uden vinduer. Det var så ud fra Søderdærs. Der ligger du lampen med en skal. Du gav lampen en ordentlig skalle der, du gjorde. Er du syg en skalle? Det er, ikke? Det er verdens bedste video til Stine. Kan du huske Stine? Hvad var det? Kan du huske Stine? Hende med en stor røv. Hende med en stor røv. Elsker du hende? Ja. Fint, jeg skal nok lægge det på hendes Facebook-væg. Ja. Skal jeg gøre det? Stop. Hvad så med din hånd? Snak nu. Hvad nu? Elsker du Stine? Ja. Skal du knalde hende? Ja. I røven? Ja. Er du en lille frækkert? Ja. Christian, vi ses.
Jeg går op og knaller en fucking nordmand. Så er det herhjemme, mand. Hej, Christian. Så. Du er så. Christian, vi ses. Hej. Ja. Det er godt.